Randers Tejl, det ender med et nederlag på 1-0 her på hjemmebane til Thisted FC. Det har været en begivenhedsrig uge med vores cheftræner og manager Jack, der er stoppet. I dag stod du på sidelinjen sammen med Daniel. Hvordan var det? Ja, men altså, man har jo prøvet det mange gange før, ikke? Med 200-300 kampe som træner, så det er jo som det er. Det er jo fedt at være en del af. Det var selvfølgelig ikke noget, som jeg havde håbet skulle forekomme, men det er klart, når klubben står i situationen, det gør, så er vi her selvfølgelig, ikke? Og jeg synes, jeg har haft en god optakt sammen med Daniel, og jeg synes faktisk også, vi har haft en fin træningsuge, og spillerne har håndteret det, som de nogle gange gør med sådan nogle ting og sager. De kommer jo på en eller anden måde videre. Klubben skal jo stadig spille fodbold, uanset hvad der sker, og sådan er det jo alle steder. Og jeg synes faktisk, at vi havde fået lagt en god plan, hvor andre havde været involveret, og vi prøvede at udføre den så godt som muligt. Desværre så fik vi ikke det ud af det, vi skulle have i dag. Lige præcis kampen i dag. Vi ender med at tabe, som jeg sagde før. Hvad er det for en oplevelse, du står og ser ud fra? Ja, jeg er faktisk jeg er sindssygt stolt over den attitude, den indstilling, spillerne går tilbage inde på. De var der for hinanden. Man kunne mærke dem allerede inden kampen og i omklædningsrummet og under kampen også. Jeg synes virkelig, de går til stålet. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at vi er lidt hårdt ramt med ret mange folk ude. Ikke? Vi har en anfører og to viceanfører, og alligevel skulle vi finde en fjerde mand, der skulle have anførbindet på i dag, blandt andet. Ikke? Men alligevel, så synes jeg, skulle alle stå op for hinanden og gøre det så godt, de kan. Så på den konto var jeg meget tilfreds. Vi må bare sige, der er jo ikke noget, der er ikke noget med at have ondt af os selv, men fodbold er bare også sådan, at når man lige har lidt modgang, som Roskilde har haft i de sidste par kampe her, og tabt nogle stykker, så skal der ikke så meget til. Og det ser vi også i dag. Vi får lavet en enkelt dum fejl, og den bliver straffet hårdt. Ellers er det jo en chancefattig kamp med få redninger fra målmændene. Vi kommer heller ikke til de helt store chancer. Det er sådan lige, vi er næsten hele tiden. Ikke? Så det bliver sådan meget med lidt lange bolde, og lidt dueller, og lidt toerbolde, og se, om man kan lave noget på en standardsituation. Fordi banen er, selvom den ser fin ud herudefra, så er den meget, meget, meget svær at spille på, og det kunne vi også se i dag. Der skal ikke meget til, og det er nemt at lægge et pres, når man prøver at spille bolden. Så jeg synes sgu lige, vi fik sat os meget godt på anden halvleg også, og uden det bliver rigtig farligt, så får vi sat spillet på deres banehalvdel. Men vi mangler lige det sidste held lige nu. Det kommer. Og dagens kamp var den første i det her påskeprogram. På mandag, der venter en tur til Aarhus, hvor Aarhus Fremad venter et på papiret rigtig stærkt mandskab. Hvad tænker du om den opgave, der venter os? Ja, altså alt er svært lige nu, når man er i den situation, vi er. Og som sagt, der er ikke noget med at undre sig selv. Der er kun én vej frem, det er at arbejde hårdt og tro på tingene. Og det synes jeg, drengene gjorde i dag. Og vi får selvfølgelig lidt friske kræfter ind. Aarhus Fremad har lidt karantæner, så vidt jeg husker. Men det er selvfølgelig det er et pissegodt hold. Jeg har set dem nogle gange, og også set dem i de her Nordsjælland-kampe, hvor jeg også synes, at de gør det pissegodt. Så det bliver selvfølgelig en svær opgave. De har nogle farlige spillere rundt omkring på banen, som kan noget på egen hånd, og de har også et rigtig godt kollektiv, og også et erfarent hold et eller andet sted. Så det bliver en svær opgave, men altså, det bliver en helt anden kamp end den dag. Vi skal spille godt nok på, som det ser ud lige nu, på deres græsbane derovre, men jeg tror, den står noget bedre end her. Så jeg håber også, det bliver en kamp, hvor vi kan spille noget fodbold, fordi det er også det, vi er bedst til et eller andet sted. Så vi tager det over og ser, om vi kan jagte 3 point.